Og Julie Guldbæk på Birkelunds Frederiks, og de fik begge to 190 point. Og så har vi på en femteplads Susanne Møller på St. James med 189 point. Og på en del 6. plads Katrine Springborg på Maja Candelero og Pernille Oldrup på Rødkærs Terrano. Som vi håber. Helt op, den er 4 år. Den er rigtig, rigtig lang.